Så jeg har startet. Hello folkens! Velkommen til en episode af bare Sebastian Huggerson. Det hedder jeg så på min YouTube-channel. Jeg har så også lavet nogle andre videoer. Og Cecilia, hun sidder og filmer, og Cecilias veninde, hun sidder så på siden af mig. Det gør min lille søster også. Kan du lige sige hej? Jeg kan også lige sige hej. Hej. Vi ville så bare gerne lave noget YouTube. Jeg synes, jeg kunne være sjovt, så spurgte jeg dem bare. Men, ja, de ville gerne, men ellers ikke rigtig noget. Vores projekt i dag, det er nok at finde rigtig meget jern. Er I ikke med på den? Jo. Ja, jern. Det er bare godt, Ja, du skal i hvert fald have sådan noget sten til først at lave stenpickaxes, og så Ja, at lave selvfølgelig. jern og... Ja. Oh, fuck. Ej, jeg havde seriøst, når det er, du er i gang med at hakke et træ, og så du lige og rammer en lianer, altså sådan noget, det der, Ja. det der, Ja, når det er, man lige er kommet så langt, ja. når du lige er kommet så langt. Skal vi tage de der sukkersten, og så vi kan lave en bog? Jo. Wow. Hvorfor lige præcis en bog? Så kunne det være en enchanting table. Ja. Men det tror jeg ikke, vi skal komme til at satse på lige den her episode. Nej. Episoderne, de kommer kun til at være sådan 10 minutter eller sådan noget. Så det er ikke nogle super lange episoder. Men vi laver alligevel noget. Det er det bedste. What? Sådan der. Og han spiller Minecraft på... Xbox 360. Ja. Hvad på med det der hjerte og kød til? Hvad? Ja. Nå, ja, det er survival, ja. Jeg lavede kød. Er det med? Du tog lige din finger ind over, sådan så man kunne se den her i videoen. Ja. Ja, jamen det er jo lige så de Og kan Sebastian, se du siger, når det er, der er gået 1 minut. 1 minut, du mener 10. Ja. Det kan du godt Jeg se. siger Det kan du minutter. se. Jeg sagde minut. Og Der er 2 minutter, 3 minutter cirka. Ja. Vi skal også have en økse. Næsten 3 minutter. Hov, jeg vil gerne lige den her med. Ja. Nu er der Vores gået 3 projekt minutter. er bare at finde sindssygt meget jern og måske Skal vi finde en Og mad. Og mad. Ja, og mad, det skal vi selvfølgelig have. Det kunne være dejligt. Jeg tror faktisk ikke, vi kommer til at bygge et hus i den her episode. Fordi det bliver nok i episode 2-3 stykker, fordi jeg vil gerne have en hel masse jern og alt muligt andet. Guld, det vil jeg også gerne. Så jeg kunne lige kron, så vi kan finde med. Hold det. Det kunne også være dejligt. Ellers så Du kunne også så vil jeg... Hvad? smadre nogle af de der venner, så vi kan få cookies. Måske kunne du lige, gøre sådan, så de kan se, hvordan du ser ud. Nå ja, så skal jeg lige et sted hen, hvor der ikke er så indespærret, fordi så kommer jeg bare til at... forkert. Det er så mig. Det er mig. Ja, bare sådan, jeg ser ud. Lige nu så spiller min storebror. Ja, det er mig, Sebastian, der spiller. Jeg har så også en anden YouTube-channel med... Hans fætter. Ja, min fætter. Og min fætter. Ja, det er så også din fætter. Som jeg så for første gang i år. Ja. Jeg skal faktisk lige lave en ovn. Ja. Det kunne være en god ting. Fint. Vi har jo ikke noget træ. Nej, vi har jo ikke noget Kul. Så vi bliver nødt til at gå ned og krotte efter det. Vi bruger bare 3.
hvad var det nu, vi... Nå jo, jeg ville spørge, om vi har fået nogle gode julegaver i år. Altså, er det ikke den 28. eller sådan noget i dag? Det er... Jo, jeg tror, det er den 28. Jeg aner det ikke. Nå. What the fuck, hvad skete der lige der? Nå. Det kan ikke skrive bare. Nej, nu bliver det nat. Ja. Så kan du bare lave en lille omkreds rundt om dig. Ja, et lille bitte hus. Bare ikke kan give store det. Bare et lille et. Nå. I må rigtig gerne skrive, hvad I har fået i julegaver nede i kommentarerne, fordi det synes jeg kunne være sjovt at vide. Ja, jeg har så fået en UFO, der kan flyve. Ja, eller om hvad I får til jul. Altså får I and, eller får I flæskesteg. Jeg får så ingen af delene, fordi jeg Han er vegetar. Ja. Selvom han kun er 9 år. Ja, what? Altså, min storebror er 9 år, og mig og min veninde, vi er 7 år. Altså, jeg kender Minecraft, men ja, det gør de så også, men jeg har spillet det længere tid og sådan. Ja. Og jeg opdagede det fra... Robin Samse? Nej, jeg opdagede det for 1 år siden. Nå, Minecraft. Ja. Ej, hallo. Fordi min storesøster opdagede det, som det hedder Signe. Ja, og så Signe. har vi så spillet det sammen. Hun går så i min parallelklasse. Ja, det passer. Og vores storesøster... Hun er så i Californien. Ja, hun er i USA. Hun er 16. Skal vi ikke have de der nødder der? Det der... Hvor gammel er Signe? 7, nej 9. Hun er 7. Det er du da. Ja, det er jeg. Jeg så storesøster, der er 7 år. Meget praktisk, ikke også? Hvorfor praktisk? Det ved jeg heller ikke. Nå, vi skal have fundet en grotte. Det er sådan vores mål lige nu. Ja. Så vi kan få noget jern. Og kul. Det skal vi også bruge lige nu. Ja, det skal vi i hvert fald bruge. Jeg håber, Nu er der gået 8 minutter. Okay, så vi skal faktisk allerede snart til at sige bye. Ja. Det håber nej, så episoden den bliver lige lidt længere. Ja, okay. Den første. 12. Men I skal 12 minutter. i fremtiden, så bliver de ikke lige så lange. Nej, så bliver det kun 10 minutter eller sådan noget. Ja, nogle gange lidt længere. Og nogle gange lidt kortere. Det er hvis vi ikke lige opdager tiden. Ja. Så Men jeg kigger ret tit derhen, så... Altså med tiden. ja. Jeg tror faktisk bare, vi Det var tæt går på. lejr i en grotte eller sådan noget. Ja, hvis vi kan finde en. Okay, der er 8 minutter. Jeg har 1 minut tilbage, cirka. Ja. vi kan også bare sige bye. Allerede. Jeg føles lidt som om det er lidt tidligt. Ja, det kan. Så ja. Jern overarbejdet. Jeg skal bare lige... Det der er lidt svært at se. Sådan der. Det ved jeg godt. I skal faktisk bare sige, hvis det er, jeg skal... hvis det er, jeg skal sætte mig med fakler og sådan noget. Fordi det har jeg oplevet før. Hvor... Altså, jeg har så ikke andre videoer, men jeg har oplevet... Det der nede, det kunne man ikke så godt se. Altså, det der er helt mørkt. Jeg kunne heller ikke engang selv se det. Men Sebastian, jeg kan jo bare sige det til dig. Fordi Sige hvad? hvis det er, at du lige skal sætte lidt flere fakler. Ja. Helt derind til. Let's hope there are cool. Og Sebastian, hvis det er, at man ikke så godt kan se, så gør jeg lige sådan, så det kommer lidt tættere på. Hvorfor?
Fordi så kan man lidt bedre se, altså i inventoriet. Så kan det godt være, at den nogle gange er helt Det er lige nødt til at brænde noget, så jeg kan se. Så går jeg lige lidt tættere. Hvad kan jeg brænde? Hvad kan jeg brænde? Hvad kan jeg brænde? Jeg bliver nødt til at gøre sådan her, og så kan jeg se. Okay, jeg ved godt. Så får vi også lige lidt kul. Oh my god, det er det her, vi skal holde lejr. Jo, det var en god idé. Ja, det er også gået 10 minutter. Lige præcis. Sådan, 10 minutter og et eller andet med 40 sekunder. Egentlig for 42 sekunder. Charcoal. Men hvad har vi fået til... hvad har vi fået i... Jeg har fået rigtig meget tøj. Og jeg har fået... Af julemanden, der har jeg fået nogle flotte øreringe. Dem har jeg så i lige nu. Og så har jeg også fået en dukke. Hey, jeg ved også, hvad du kunne være sjov. Tror I på julemanden? Nå ja, tror jeg på julemanden. Det kunne være ret sjovt at vide. Og Sebastian, en gang, altså, vi kender, altså jeg har en veninde, og så Sebastian, en gang da julemanden kom, så sagde han, min venindes far hedder så Jesper, og så sagde han, hej Jesper, i stedet for hej julemand, fordi han troede det var Jesper, men det var julemanden. Men vores mor, eller min mor, eller mig og Cecilias mor, og mig og min lille søsters mor, min mor, hun siger hele tiden, shh. Ja, det er så sjovt. Ja, fordi nu er der gået 12 minutter. At det er lige meget. Tiden går så hurtigt. Ja. Når man snakker, så godt. Nå. Men jeg tror, vi må sige bye bye, folkens. Bye bye.